Så er det tilbage til part 9. Ja, part 9. Part 9, part 9. Part 9. Ja, det der står lige oppe på taget. Rikke. Han står på taget, var. Hører. Og Steve står og kigger. Du. Men nok tid det for, at vi skal få alle de der seeds fra, altså ikke seeds igen, men altså, det når man tager mere og mere af det, kan man få det 2 stykker. Ja. Det er ligesom man gør i hele. Er det? Fordi at man får i hvert fald 2 stykker nogle gange, bare sådan de ved, skulle gerne få til hele markedet. Jo, jeg har lige fået nogle. Hvor mange fik du? 2. Nogle gange får man 4. Det sker vel. Check out. Ja, Check out. Guld svar. er det bygget? Har jeg brugt? Check out. Kan jeg sætte nogle... skal der være en dør her? Svær. Jerndøren. Nej, det var bare lige En dobbeltdør. Så er jeg snart færdig. Synes jeg egentlig også, det var godt til. Nu kommer lidt fakler i. Nej, vinduer. Skal der være noget vindue her? Nej. Ja. Okay. Der ligger altså en masse træ inde i huset, Rikke. Jeg har lige sat, prøv at kigge i huset, jeg har sat nogle glas i huset. Prøv at se, Rikke, altså er det der fint nok? Jeg mener, det var ikke til det. Hvad så? Til vandet der. Nå, skal der være glas der? Ja. Jeg kan lave noget. Lave noget? Ja. Hvad for noget sand? Jeg skal snart må have nogle flere jerndøre og sådan noget der. Skal vi det? Der er vi bare kommet så mange. Jeg mangler ikke bare nogle flere. Nej, dem har vi lige meget. Vi har noget.
Det er ikke meningen, det skal være meget, der skal ikke være specielt bare 24. Har vi overhovedet brugt jerndørene? Ja, det har. Hvad er det for? Hvor mange en chest? Ja. Det var med de der håndtag og sådan noget. Nå. Rikke, hvor meget glas skal du bruge? Tyndt eller tykt, ikke? Ja, hvor meget? Altså, skal det, og fjerner du det så igen? Eller er det bare så man kan kigge ned? Okay. Jeg har fået nogle af synes jeg til sådan noget. Nå. Altså sådan et sted, hvor man lige kan kigge ned, hvis der er noget af vandet, der prøver at komme ned. Jeg er i gang med at brænde noget nu. Hvor lang er det? Cirka ligesom? Der er lige noget hegn et sted. 6 minutter. Okay. Og vi har en ja i chesten, så vi gerne lige over et stykke. Rikke, er det sådan der? Ja. Jeg er lidt ude og fiske nogle for det. Er de her pakker noget længere end de første, eller? Hvorfor testede du lagt det der hak? Hvad? Jeg har prøvet bare at kigge på det rundt omkring, så jeg kom på det. Nogle af de store chester, så det er ikke en lobby, jeg tror. Der ligger der, nej, der ligger ikke så meget. Har du fundet det? Der var kun lidt. 2 stykker? Jeg skal gerne være mere. Her er der 17. Nej, jeg har det her. Jeg har meget her. Så der. Jeg har været på en fodspring. Hvad skal vi mere bygge? Skal der være noget mere på den her øl, eller hvor? Rikke, jeg er i gang med at brænde glas. Det er snart ikke, der er plads til mere på den her øl. Der er virkelig sagtens for den her. Vi skal også bare udvide den. Tror du ikke, vi skal have gjort det? Udvide den? Nej, det er også meget god idé. Skal jeg lave nogle døre til et hus? Så skal I bare følge med i videoerne. Altså nok ikke sådan med. Du må da lave 2 ting. Hvad? Vi skal bruge 4 døre. Og kommer der over i 4 døre? Skal der ikke være gulv? Eller hvad? Nej, jo. Skal jeg bygge noget gulv? Ja. Lad os bygge noget gulv. Og der skal også være en anden etage. Ja, nok en masse. Så er det en masse ting. Har vi ikke 3 hus? Jo, vi har også 3. Og vi har masser. Må jeg få 4? Må jeg ikke få nogle? Ja. Må jeg ikke få nogle? Bare giv mig nogle. Bare giv mig, hvor meget har du? 30. Ja. 33. Green Fantasy, vi har haft en 3 Green Fantasy. Vi sparer nogle penge her. Jeg skal på mig. Var det overhovedet optaget der? Jo, så. Nej, det var det ikke. Må vi også se om der
Lasse er færdig. Hvad skal det her egentlig være for et tog? Højtaler. Hvor langt er den, så tror jeg ikke snart, den skal slukke. Det gør jeg, at bygge det af glas. Og den er sådan så. Hvad? Den er på jo 10 minutter. 10,5 minutter. Ja. Hvad sker der? Du svæver bare. Ja, men... Og du dør i smadret. Det gør jeg også. Det er så ikke hele tiden, jeg svæver. Hvordan kan det være? Det er meget forpustet. Hvad skal vi bruge det hus? Bare lidt blodstrøm, bare lidt det mere. Der er ikke nogen træ af det her. Jo. Det kan godt passe. Det er meget blødt, men det er også det nye. Meget. Ja, jeg kommer og sætter resten i pladsen. Jeg skal nok lade være med at flyve over. Jeg kan godt selv se, det er måske lidt unfair, at jeg flyver bare frem og tilbage. Der er så døre, alle de her 4 døre, Rio. Rico? Jeg har sat alle de der døre. Hun smadrer det. Det var mere, altså de skulle kravle op. Det kan du ikke. Nej, men hvor jeg satte en sådan kravler op der. Så det her, de skulle fjernes. Ja. Hvad skal jeg det? Jamen, og så den her bygger man sådan. Ja, op der. Rico, prøv at se døren. Der er også 2 døre her. Lygter. Smadrer den her. Hvad skal jeg? Ej, hvor er det egentlig godt lavet. Prøv at se. Man kan ikke hoppe op på taget. Prøv at se på grund af det der hegn. Nej, hvor er det også lige. Og skal det flere stiger til, skal der? Nej, det synes jeg også skal. Du skal jo bare have op den der. Ja. Og det føler jeg også. Ja, det er sygt. Ja, det var det for den her video. Ja. Jeg slukker mig om 5 sekunder. Jeg blev ikke snart, Ej, ikke som det første. Slut.